Your number. Hey, what? I also equipped my dark bomb. The dark bomb? What? The dark bomb? That's a very strong one. Hey, Vela. You had a amazing fucking clunk. Oh, okay, let's see a bank window. Yeah, I think that's what I will look for, yeah? Yeah. Zio. Fy, Ali. Skaffe mig. Hvad nu hedder, Nå. Men så er jeg jo selvfølgelig også lige skaffe mig den her ekse. K, jeg brugte, hvad nu hedder, penge på darkbomber og eksen. De kan begge ting koste 1.200. Jeg glæder den kun. Men bare tryk ready. Jeg har noget baggrundsmusik her. Hvorfor er sådan? Sådan godt. I kan gå ind og... Ja. I kan så må gå ind og tjekke Jonas' video. Ej, men vi skal spille noget sådan godt. Mm. Shit, hold it till I'm gonna step. Oh, it's a sweat for. What do you guys do? What? Yeah, I'm gonna do. You need to come over to check it. Yeah, see this one. It's fair enough. Jeg ved sådan, når man laver videoer, er det sådan, at gøre. Mm. Så vender man altid et game, fordi så, så tænker man på, okay, der er nogen, der ser mig nu, så nu skal jeg få et tryhard eller sådan noget. Ja. Yeah. Det er lidt noget, jeg ikke streamede med game tidligere. Åh, oh, der er også sådan en dark bomb her. Ja. Vi lander lige til sidst, hvor jeg skal lige. Så gør jeg noget på min computer. Og hvordan er vi sådan en ny gørsel til det her over? Det er lige bare lige... Hvordan er det sådan en? Er det sådan en? Ja. Så er det bare båden, altså. Ja, okay. Fordi der har jeg mulighed for at stikke af, selvom vi skal lave nogle syge tryhards. Så bare afklæder så hårdt. Det jeg havde ved det her, det er, at man kan, vi kan ikke få pumpe. Nej, okay, det gør jeg ikke. Kan der den der wonder skin fra? Nej, det er ikke wonder skin. Og så er der guds der her. Ja, jamen jeg får jo ikke noget våben. Jeg tror, jeg hoppede herned. Og så hopper jeg ned på jorden. Kom on, revive. Kom, kom. Åh, nu skal jeg tage det sådan godt. Men nu kommer jeg. Du synes, John, jeg troede, jeg ville hoppe ned i det der luftstrøm, ikke? Så lander jeg her nu. Så døde jeg til fornemt. Og jeg tror, det er sådan en form. Nej. Heldigvis ikke. For det så nok finisher mig. Fordi så klamme af folk i dag. Ja. Der er en chest inden den der bygning, jeg lige tager, for jeg har ikke noget våben. Ja, jeg skal køste dig nu. Det er dig, jeg vil. Åh, den her. Åh, der var en ny grappler og så pæsker. Jeg har en pæsker af på. Men den er afpæsker. Jeg har to. Ja. Burde jeg ikke have haft en sløb? Nå, okay, jeg kan finde det på en rival. Du troede, jeg var blevet rebootet af dig. Nå, jeg tror, en gang er rebootet eller sådan noget. Men jeg har den værste af, og det hjælper nok. Ja, det kunne faktisk godt hjælpe lidt.
Jeg har fundet en P90. Og jeg har også lige fundet en lama. Og der er noget her. Oh, ja. En lama? Nej, det har jeg ikke. Ej, hvad skulle jeg så? Jeg har re-hittet dig, altså. Jeg hitter mig. Åh, der er en robot! Og jeg har en slet til dig også. Ja. Det er dig, der finder alt det gode healing der til mig. Og der er en lige dernede. Skal vi ikke bare fight? Den står fedt der. Nej, lige robotten går på mig. Jeg er 3 oppe! Jeg er 4! Åh! Det er robot. Den er robot der. Det er ikke fordi, jeg bruger mig sygt meget om den. Og den kan skyde mig, mens jeg er i luften. Ja, den er sjovt godt nok. Ej, hvad skulle den stå? Jeg var så ham med stavn. Mand! Prøv at se mit liv, Kå. Okay, jeg var så skudt til ham med stavn. Den der fight ved jeg ikke, hvor godt jeg har... Han er cracked. Han er død. Vi loot. Okay. Åh, oh, dejligt med en shotgun her. Kom nu. Jeg har den nye grapple til at stikke af med. Jeg har den, der kommer her. Ja, ikke fight, vi low. Har du shield? Nope. Men jeg har brug for shotgun skud. Og jeg har en open. Og de er her nu. Ja, kan jeg ikke bare snipe den herfra? Altså, ja, jamen, jeg har sådan en grappler der til dig. Sådan en grappler? Ja, så er det bare sådan en. Jeg bruger den med 10. Ja. Det synes nok, hvor langt de egentlig kan række dem her. Ja, ikke meget. Jeg skal ud og finde noget healing. Jeg kan lige have bat, men også det er sådan en større fælde. Holy shit, den er her. Der er en vending, og kan du gætte at følge farve? Guld, tror jeg. Fuck, jeg er god til det. Okay, har du egentlig shotgun? Ja, det er godt. Det er fordi, ellers så havde jeg taget shotgun her i til, men der var en normal guldskær, så tager jeg den nu, når du har fået. Have en big hernede til mig. Jeg får min med. Ja. Det er sygt om, mand. Jeg tror, vi var flere servers. Ja, vi var, 48 mennesker nede på den der Mewtwo. Vi blev nødt til at lave, 3 forskellige servers. Fordi der var så mange, der skulle være med. Det var galt. Jeg var galt på 3 forskellige server. Hvad? 3 forskellige server. Ja. Man plejer normalt bare at have sådan en cirka en server. Det er helt rigtigt, og jeg spiller ikke Pokémon. Ja, når man synes, at 3 det lyder så meget, så burde man nok bare vide, det er sådan et. Ja. Men der var ikke noget vildt kort i den. Nej, men hvis jeg sådan, hvis jeg vidste ikke, at Pokémon var... Fuck, man, hvor har jeg egentlig streamer, du? Golden Heavy Sniper, shit. Og lad os gøre det nu. Jeg har flat. Og hvad er det med Q-Swap? Hvad? Hvad er det med Q-Swap? Ej, jeg ved fandme ikke, hvad dit og dat er. Nej, det er også random, det er bare den med ord og hænder sådan noget. Nå ja, jeg har bare sat dem på med 10 timer. Hvad laver jeg? Nu har jeg en trap, som jeg ikke giver til dig, fordi jeg selv prøver at trap nogle gange. Jeg har sådan en chef. Hvad det her? Okay, nu er jeg dårlig, hvis.
Okay, der er en masse skar herovre. Har du skar eller infantry rifle? Jeg har skar. Ja, det har jeg. Det kan godt være, du er syg med infantry, men skar den er bedre. Skar. Ja, skar er også god med. Du er god med alle våben. Også en pistol endda. Åh, oh, hvordan kan jeg ikke komme med den her drift-board? Og så lander jeg den en gang. Der er 2 millioner. Oh my god, man. Hold. 1 million kunne jeg på. Men du er på 1 million. Der er minisand. Ja, det kan tage det tjæste sådan før. Det er sådan noget af minisand, som jeg har. Ja, det var der. Okay. Så holder jeg den her mini. Ja. Nej, hold selv noget healing. Okay. Jeg har da flere minis. Der er nogle chests derovre, jeg tager. Jeg ikke tager. Nej! Jo. Okay, jeg er sådan set også ligeglad. Jeg har det loot, jeg vil have. Det minder, der er en chok-chok, der I så skal have den. Jeg har rocket nogen til at indføre til rifle. Det tager rocket nogen til. Er du helt dum? Er du helt dum? Jeg kunne lige så godt have brugt en chok. Og jeg har lige sådan en kompakke. Der er en blå. Chok, hvad er det? Nej, der er en blå tactical SMG. Den skal også kunne have den. Ja, tactical SMG og de med det her. Dem prøver jeg, så er det mine stømme. Det er måske en god idé, jeg har med. Det var ligesom, kan du huske, at vi fandt en grå ager? Jeg fandt ud af, at det var, hvad nu hedder, hver evig eneste one shot game, der var én grå ager med. Det fandt jeg ud af på internet. Jeg fandt ud af det? Ja. Nå, hallo, chatters, du har sjovt. Nej, jeg har aldrig spillet one shot. Og så, oh my, så finder jeg en grå jære. Ja, du er sygt dum. Men der er mange, der siger, at der er en grå ager med i hver eneste one shot game. Men jeg tror ikke helt på det, fordi der vil ikke give nogen mening, når det er sniper game. Yeah. Men det er fordi, der var nogen, der havde oplevet det før. Men jeg må ikke one shot med en ager. Ja. Det mindre det i hovedet. Og så kom du også an på, hvilken afstand. Men nu er skadet jo 49 hoved. Så jeg tror bare, at spillet det er lagget lidt. Ja, sådan. Crack. Vi kan godt lige bruge 2 big shields. Hvor mange skud er der i? Der er en batarang. Du kan kaste den så godt. Nej, det var. Der er du. Jamen, jeg kan godt holde den. Hvor røg den hen, sagde den? Herovre. Jeg dropper mit healing for det, hvis jeg ikke holder en healing nu. Jeg har den med hende. Hvor er den? Hvor er der ikke? Så må det være ligegyldigt. Oh, chuck flashes. Batman grappler gun. Har du nogen grappler gun? Nej. Okay. Men jeg har ikke så meget lyst til det. Sygt dumt, du er lige at få en tactical til sådan en game. Det var bare lige den mest OP SMG i hele spillet. Og der er en battering her, der er battering så. Ja. Skal jeg droppe mit healing for det? Hvor meget healing har du? Eller hvad har du? 6 minis. Har du en AR med sniper eller sådan noget? Ja, jeg har AR og sniper. Nå, okay. Nu er det mere end AR. Bare tag din sniper eller noget. Eller bare kaste den op eller sådan noget. Men det er fordi, man kan jo genbruge dem. Man kan samle dem op igen. Det er godt. Kan vi ikke bare undvære healing? Ligesom der er mange tryharders, der ikke engang holder healing. Nå,
ramt 157. Den har også. Ja, du er lane. Jeg har nok mest en wolfpack, kan du sige det? Jeg har fint nok. Jeg har sådan 500. Det er sygt dumt. Kun. Maja, jeg har kun 1000. Mig og K, vi har lige været på McDonald's her i dag. Så er nogle piger, der siger, at vi er 8 år. Og siger, I skulle alt for små. Så siger vi, ja, I skulle da nok bare 2. Så svarede de os ikke. Ja, det var rigtigt. Jeg tjekker, hvis der er sådan noget. Nej, for shit. Nej, det går vi ikke noget for. Hvis du, og hvis du er meget hoppet det her nu. Du har mere end mig. Du har mere hoppet end mig. Ikke? Hvor meget skjold har du? 90. Jamen, det har jeg. Ja. Du går ikke sådan. Som albo ligner det ikke det. Du har mig ellers. Nej, var ham. Du går han. Stå! Det kan man sygt ikke se. Der var fem tæt på. Yes. Og der er en flytower. Den skal plukkes. Åh, yes. Oh, damn! Bagfra! Åh, oh, nej! Den er op, tror jeg. Man får egentlig mange match i det her. I forhold til, ja, jeg har 178 og 109. Okay, jeg har 285, 677 og 21. Det er jeg til gengæld med. Pas på bagfra, der er nogen, der sidder med sniper. Ja, jeg blev ramt dem. Se, nu kunne jeg egentlig godt bruge det der healing. Ja, okay. Og der er spændigt, der er nogen. Nej, det kan jeg. Jeg er lige glad, jeg går for den. Du skal aldrig have gjort storm skader 5. Han skal have noget. Han skal have noget. Nej. Har du et campfire eller noget? Nej, jeg har noget til. Jamen, det hjælper ikke så meget til mig lige nu. Jeg kommer ud til dig. Jeg skal også der skal se, for noget ud. Eller en healing. Ja, jeg er ikke nødvendig. Ja, men det er også nødvendig. Chuk, kom. Der er Rocket Launcher, der er Rocket Launcher, der er der. Der er en test her. En test nu er der. Grapple Gun er så spørgsmål. Så er der en laser derfra. Den er en laser, der er også noget. Min ene chance for at vinde det er at gå her med for en lille. Ja, jeg ved. Men der er også her. Der er så i stormen. Der er mange minis og sådan noget. Skal den da få alle med til mig sådan noget? Jamen, jeg tænker mere på for HP. Du kan bare tage det så bare. Hvad må du gøre? Ui! Hvad laver du? Du skal ikke droppe min base. Okay, du har den der. Du skal sgu ikke have. Du må lige tage min. Du, den lyder lige med at tage min kød. Hold. Jeg tænker, at du bruger mig at sætte. Ikke bruger alle på. Jeg vil ikke klage over en chok-chok nu. Jeg vil klage over det. Hun kommer også bare lige med en dag, så var stømme, du skulle bare beholde det. Ja, okay. Fordi så kunne du også, hvis du fandt en sløb, jo. Så ville du have fået fuld. Nå, fag, jeg måtte så. Fuck, hvor er lort til Ette. Prøv at se, hvor lang tid det tager. Det kan jeg jo ikke. Nu er det lige sådan. Byg en base, og så der er sådan, lav to baser. Nu er det lige der er flere. Åh, shit. Nej, hvorfor pusher folk også så meget?
Oh. Jeg er ligeglad, jeg gider ikke bruge alt for mange match på det her game. Fighter. Så jeg sidder og camper. Det lyder lidt pushy, men er. Oh. Det går nok aldrig, bare sådan. Og så bliver også en gang mere op. En gang mere op, bold. Tilfølger den derude. Gå ned på det tag. Hvad tænker du? Hvad kan du? Hvad tænker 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 du? Jeg tror, det er mig en solo i buret. Se, dem der, de går kun efter mig. What the f***? Hvordan ramte den der mig? What? Så du, hvordan den rocket ramte mig? Det giver da ingen mening. 7 kills. Fuck, jeg har mange kills, dem der. 7 og 5. Jeg håber, det choker dem her. Jeg håber, det choker. Han der med 15 kills, han er 5 syg. Jeg håber, det choker. Da! Yes! Yes! Nej! Nej! Ew. De var lige ved at tabe ellers. Ew. Hvad er bare ham med 5 kills, han er ikke engang syg god. Nej. Fuck, han er lort! Han har 5 kills, og kan ikke have 90's. Og det er næsten som, jeg har lyst til at stoppe, og så bare lave en med Playboy. Så det er næsten som, jeg har lyst til at lave en lysstyk med Playboy. Så går du bare ud nu. Altså, det er til deling nu. Jamen, så gør det så. Kan vi godt gøre til normalt duo? Jeg gider ikke det her. Åh, det er også lige, hvor jeg skriver væk. Det er for squat nu. Nå, ja, og næsten som jeg har lyst til at skifte, så det er Playboy Pro. Nå. Jeg har ikke lige godt til normalt uret. Nu så er det Gold Dog Squad, nemlig. Men det er også du. Ja, ja. Det er næsten som jeg har lyst til at stoppe med streamer, så der er ny med Playboy Pro. Så. Hvordan er det? Sorry. Nej, det er ikke sådan,
Oh, sorry, I missed it, and then the thing on solo, and the same thing on solo. So do you have to put your hands on the solo channel on the stream, though? So I can report it. It's good, the element. They got solo. They will, they're going to make it. They got a gun. They didn't hate that on content. Yeah, we can. Men passa, vad ska vi göra? Men så visst man vinner det här game så det har någon hel ändring. Lillebror siger at Dark Pomper er mere rare end Elite Agent. Det er han ikke. Hvad er brug for det? Jeg har mere meget shoot. Jeg har shoot på det, så klar. Han var lige ved at ramme mig med en granat. Han var lige ved at kåbe i mig. Jeg skal hjælp. Ja, jeg kommer så. Jeg har fikset så. Jeg skal lige stoppe det her. Sådan er det her skidt, så jeg klarer en challenge. Easy, klarer challenge. Og du har en shotgun på. Og det er ikke engang din, den der klingergranat ting. Hvorfor er det? Nej, den kommer fra. Åh, oh, det er Galaxen. Det er Galaxen. Det er Galaxen. Han er cracked, cracked. Fight ham. Ja. Easy kill. Kom, hvis du dør. Ja. Her, revive. Ikke tænk på at finde ting på revive. Fortsætter. Må jeg få nogle SMG-skud, for SMG er det eneste våben, jeg har. Jeg har kun 45 min gun. Ja. Og de der er også nogle. Dem magter jeg lidt til at have. På en grund. Kunne jeg egentlig ikke have fået to minis? Der var en dash tank, men der så vi kunne også have lidt. Og her har du også en mini der. Han er det værste vej, jeg skal have en 30 eller sådan noget. Jeg skal have en lidt. Kunne jeg få nogle SMG-skud? Ja. Hvor mange har du? Hov, sorry. Jeg har 44. Hvor mange har du? 44? Okay. Jeg tror, jeg har lagt mig også til det. Nu har jeg... Nu har du 55, ikke godt? Ja. Ja, og jeg har 57. Og jeg har chatfish, det kan løbe sådan. Åh, check. Jeg skal godt se til det. Hey, man! Må jeg få nogle af jer, så jeg har 30 i min gun. Ja. 30 har vi igen. Fighter bare. Så tror jeg godt, du kan være nu og få noget lidt bedre. Ja. Jeg skal i hvert fald med shotgun skud. Jeg har kun 6. Shotgun skud, sagde jeg. Ja. Ja, okay, jeg har 16. Men kom, vi fighter bare. Ja, nej, nej, jeg kan. Jeg har 6. Hvad jeg skal gøre? Der ligger to herovre. En, der er to her. Nej, du tager bare dit og skyde. Han har cracked mig. Han har cracked mig. Han er nu. Ja, derfor. Selvfølgelig skal du nok gøre den der rugged. Hvor mange skud har du egentlig lige nu? Så, shotgun. Hvem har 14? Nej, jeg mener SMG. Jeg har 0. Jeg skal lige lukke. Nu har jeg 41 nemmefald. What? Okay, men hvor mange shotguns du har? Nu har jeg 6 nemmefald. Og jeg har 6 gold. Okay, jeg har 7 nemmefald. Jump rifles. Tak, har det stort med. Dips og drop dips. Nej, ikke. Du får næste drop. Du får næste drop lige meget hvad. Okay. Lige meget hvad, så ja. Får du næste drop. Det er mindre, at jeg ikke får lov at få det her drop. Ja.
Jeg kan have test, så. Ja, okay. Godt her. Hvis jeg får næsten, jeg skal finde det. Nej. Og tak, Christian. Ja, men jeg vender først på, hvad der er på dig. Jeg håber, du finder en skat eller sådan noget. En sniper. Okay, top campfire. Shit, jeg lækker! Nej, jeg vil hellere gøre en campfire, end jeg vil gøre make it. Men make it, det kommer jeg ikke til at holde på. Fyr, kom. Jeg er godt sådan her, jeg skal have den her dog. Ja. Har du launch pad? Nope. What you want? Okay, nu må jeg lade være, så jeg var lidt mere kedelig, fordi nu har jeg nu så mange gange. Ja. Hvad skal jeg så på? Nej. Nu bliver jeg faktisk lidt træt af at høre på det. Ja, ikke? Man er nødt til at rende nogle gange. Du kunne bare have scenario-musik i 10 timer. Haha, skal vi? Ja. Åh, der var... Nå, okay, det var ikke. Jeg tror ikke, det var tørre. Nå, man. Skal vi høre den rigtige, eller den fra Fortnite? Den fra Fortnite. Okay, så er den, jeg tager på. Det skal den fik jeg, så det så er ikke sådan, det var mening. Ved du hvad jeg først lige har lagt mærke til? Hans sko, når de samlede, det er Spider-Man hoved. Jamen, så er Spider-Man. Iconic sko. Fik du skar? Ja. Vil du bytte dem for heavy sniper? Nej. Okay. Det bliver sådan en stor, så nu er jeg to andre. Hvor langt er det? Og hvad lutter du? Lutter du den store, eller lutter du de to andre? Jeg lutter de sgu den store. Ja, okay. Hvis du skal få gå forbi alt muligt. Og så der, du får alt muligt. Så der, du får alt muligt sygt loot herinde i de her bygninger, og jeg får bare kun skrald. Jeg får kun skrald og sådan noget. Nej, jeg får lidt attack. Jamen, jeg vil hellere grøn pump, så. Så er det kort, jeg ved det. Ja, Marta. Nej, det vil jeg ikke. Hvad skal jeg prøve digel? Nej, jo, digel og tekst, hvis jeg sådan. Hvad er det, var? Det gør jeg ikke. Jeg ved, der ikke er nogen venning, fordi så er du altid sammen. Let's go, blå af jer! Jamen, jeg har lidt af skarv. Nej, det er sådan her. Jeg er da også lige klar. Du skal ikke lade være med at mobbe mig på den måde. Blå, okay, der er en blå venning med bolds. Der er simpelthen lige en der. Altså, jeg tager bolden. Det er sygt noget, jeg kunne få i koning. Det var heller ikke det, jeg sagde. Jeg sagde også sygt noget, at jeg ikke kunne. Nej, du sagde ikke mod. Sagde jeg, at jeg ikke mod? I mit almindelige, jeg mod godt i går, Emil. Vi kunne nemlig bare ikke. Jamen, du sagde ikke det. Hvad kan du sige? Så er det en fejl. Ja, det er fejl. Du måtte have skrænt. Håber jeg, for ellers er du lavet først. Nej, det måtte jeg godt. Jeg måtte godt. Bang away. Jeg får det kassen. Kassen. Ej, jeg vil hellere høre scenario, hvad det nu hedder. Sammen. Ja. Det er scenario. Det er shit, de kan flyve langt. Og der er chatbasis, jeg har chatbasis nu. Så bare du til noget. Og jeg tager bare shot med sin selv, for jeg kan ikke holde den. Ja. Jeg kunne først have fandt sangen. Jeg kunne hele sangen. Jeg ville faktisk ikke have iconic, fordi det var rare. Jeg ville faktisk mest have det for dansen. Ja, jeg så her. Det kommer lige. Og så
jeg finder en big. Kom, kan du godt lade være med at tale, når du ikke har noget rigtig vigtigt. Og der er nogen, der skyder lige ud foran mig, og de har ikke set mig. Der, jeg ser nogle farver. Men så stille. Ja, og der er en lige hernede. Lige her. Nej, det er perfekt. Jeg skal lige gennem herfra, eller? Det er helt plads. Jeg skal lige gennem, hvis det er. Lille er så fast fra. Jeg droppede min grønne tactical SMG for, hvad nu er blå så bøst SMG. Okay. Og så lige tør at droppe, hvad nu er... Han smæk kommer nu. Jamen, jeg så det godt. Åh, den er 157! Ja. Nu er det bare op og push for de low. Ja. Har du hvad nu hedder en launch på? Nej. Du har sniper en 105, og jeg sniper den anden 157, så de er fandme low. Ikke? Eller den ene er for lidt low, da. Åh, han dinger mig. Jeg popper altså en mini. For jeg blev dinget. Den her skal på 16. Okay, de er low nu. Kan man vide. Så får man, at du ikke kan blive mig ned. Jeg får sværre nu. Den ene røg ned til. Kunne lige få mig ned. Ja. Og han er nok. Er kvæl. Ja. Han er nok. Easy. Så, nu er nok. Jeg får med din mini opbygge. Jeg har tre campers. Har du rockets? Har to. Ja, jeg har også campers. Ja. Ja. Du bruger bare det der. Oh, big. Let's go. Det der, det var easy. Hallo, mit chat kan lige se, hvor sygt chatten skulle det være lavet. Fordi ved du hvad? Hvad nu her? Lige det han bygger, så når jeg lige at sende skud af sted på 133 skade. Og jeg går ned til det her drop. Og tager det. Ja. Det var tredje drop i det her ene game. Okay, der var golden. Infantry rifle. Nej, jeg har ikke lyst til det. Der er en slurper nu. Jeg popper den bare. Der er en del af det tomatikken her. Jeg lige tog den. Jeg tog infantry i stedet for, hvad den hedder, lille suppressor. Er det ikke godt, det var? What, du har 4 kills, og jeg har 1. Men man kan godt tænke på, ham du dræbte, det var lidt et kill, for jeg ramte ham 157. Ham du dræbte, det var ham. Jamen, hvad det? Ham jeg dræbte, nej, ham du dræbte, ham skønne, det skulle også 116. Jeg ved, hvad han. Ja, okay, så har de begge to fået masser af healing. Så men, vi begge to, det var teamwork. Jamen, vi kældstilede hinanden. Fordi jeg har... Jamen, så, hvis jeg kældstilede hinanden, så vil jeg nok sige, at vi kældstilede. Så vil jeg nok sige, at det er teamwork. Ja, okay. Og der er nogle i ham. Der er nogle herovre. Kom, den er bare der. Hvor mange shotguns skulle har du? Jeg har 9 inventory. Og vil du have lidt? Jeg har 120 i min inventory. Det hører jeg meget gange. Jeg vil gerne blive lidt til at tjekke for blå pump. Jamen, jeg har grønt pump. Okay. Hvis du får en blå pump, vil jeg gerne bygge den. Jamen, det vil jeg ikke. Har du meget sten eller sådan noget? Eller... Nej, jeg har kun 218. Hvad med træ? 450. Og mange... Hvad med tal? 579. Ja, jeg vil nok hellere have din... Jeg ser nogle løber. Så. Jeg skal op på bakken, fordi der er nogen lov. Så skal vi have high ground, inden de andre får det. Og jeg kommer med mig. Har du en launchpad, eller hvad?
Der kommer mig. Jeg popper lige de her chokspladser, sådan så der ikke kommer nogen ned og bruger dem. Der er nogen her. Jamen, der er nogen her. Nå, okay. De snappede. Jeg tror, de rusher sig. De rusher sig. Jamen, har du launchpad? Nej. Det er jeg. Jeg kan lige stille her. Ja, det fejler der noget. Det er nok nogle af de sidste, sådan der har nogen. Den gør jeg så. Han tager 43 ham der nu. Ja. Hvad? Nu tager jeg den her igen. Okay, så grej slut til os der. Åh nej, det skulle nok spænde. Jeg kunne nok tage den også spænde. Jamen, det gør jeg egentlig også. En blå pump. Du gik lige forbi en blå pumpko. Jeg har lige haft svar en til. Ah, okay. Så er det måske lidt nøgne. Nu har jeg 999 og 999. Jeg har 825, 220 og 579. Og jeg fik blå pump og lilla tagget, som G ud af at gå derned, så det var nogle opgradering. Jeg tror, det også er to duos, faktisk. Ja. Jeg så en. Nogle gange kan vi være ond mod hinanden, og nogle gange kan vi være godt teamwork. Åh, der er nogen lige hernede. Det tager jeg 100 skridt fra Season X. Den ene i hvert fald. Den ene har holdt 157 dernede. Ja. Okay, det er Spark Supreme. Spark Supreme skal nå ramme 157. Nej, det ham ikke. Der er ramt 157. Har du også nu? Har du fået også nu? 0. Nej. Jo. Åh, det er lige ham noget. Jamen, jeg ramte den 157. Det var et Spark Supreme skin. Jeg er faktisk lidt jungle. Jeg har ramt 43. Nej, jeg ramte til 43. Har du noget healing? Eller så må jeg bare double campfire. Ja, double campfire. Der er du her på mig. Skynd dig væk, jeg sidder heroppe og healer. Jeg kan nu. Nummer 1 af dem. Jamen, Spark Supreme skal nok ramte jeg i hvert fald 157. Jeg kan også komme nu. Ja, du må for jeg har lige healet dobbelt campfire. Så der er sniper! Han er cracked. Nej! Du var både der og sådan en julekort, for så skulle du ikke tænke på det. Ja, ja, men jeg havde ikke tid til det. Mig en duo og en solo, tror du ikke? Åh, en ordentlig. Jeg kan læse sig altid. Ikke all day, all night. Dang! Oh my god, du pisser af det, mand. Fuck, det var aldrig. Så skal du bare bruge den her grab gun op til dig igen. Nej. Jeg er med for. Jeg havde ikke set dem. Jeg er sådan fristik. Og den anden har det er sin netspiller der sparker på hende. Og måske du også han er sin netspiller. Hvorfor er han sin netspiller? Du får en spanner. Nå okay, det var han jeg ramte 157. Hvorfor kan du lige sige? Men det gør jeg ikke. 2-2,
Hold. Hvad? Jeg skal ikke godt til Play Wars. Ja, ja. Okay. Lige for jeg hellere vil have det her Batman, end jeg vil have Dark Bundle. Fordi Dark Bundle, jeg tror ikke, jeg kommer til at bruge det så meget, for det minder sådan lidt om Dark Bomber, og Dark Bomber er federe. Sammy, kan vi ikke godt vælge at købe Batman? Og ja, jeg vil ikke have Dark Bundle. Så det er det en slags papir. Nej, det er ikke, det er til løn. Løn, det er for mine penge. Løn, det er sgu ikke for dine penge. Løn, det er mor og far, der betaler det. Jo, det er. Jeg kan godt sige dig, det er ikke for dine penge, bare lige så du ved det. Ja, du er ikke hurtig nok. Han står så hurtigt, han kan ud efter mig med en lussing, men jeg undviger den. Jamen, gjorde du godt bare for okay med dig. Jo. Jeg er min, og så har du det. Det er lige på YouTube. Fucking en lille flabet møgung, du er. Hold. Det mangler. Hold. Hvad? Jeg har lavet til Playground 5, hvis du vil. Hvad? Det er Playground nu. Ja, ja, det ved jeg. Så hvis jeg var der, ville jeg bare lave en ny, og så bare... Jamen, det gør jeg ikke. Og er vi enige om æblejuice, det smager godt jo også sådan lidt. Nej. Noget af det. Nej. Det er sådan sjovt i hvert fald. Men jeg drak en hel æblejuice i går. Så der. Jamen, så så. Æblejuice, det synes bare lort. Multijuice, så er det god. Ja, multijuice, det gør. Men efter multijuice, og hvis jeg skulle vælge, så ville jeg nok vælge æblejuice. Vil du vælge æblejuice frem for multi? Nej, først multijuice, og så æblejuice. Okay, jeg var med det næste spiller. Jeg var med det til næste spiller. Nej, at der kommer til at være en bombers. Eller bare en bombers. Wow, der er to dark bombers mere. Vi har tre dark bombers ind i det. Nej, det var jeg jo... Nå, du har helt sættet på. Ja. Ja, ja. Ej, ikke sjovt. Der står S-10. Og det er mig, der kan starte gamet. Ja, jeg kan også. Jeg starter gamet også. Nej, det var mig. Nej, jeg kan også end gamet. Nej, det kan jeg så ikke så meget bare. På, vi skal teamhuse det. Jeg kan ikke sådan noget. Jamen, det kan man først nu. Okay. Det er først, når der okay. Er så gode, man kan. Det kan jeg også. Og jeg er allerede blevet ramt. Oh my god, det er lækkert. K, hvad for noget har du egentlig på? Forkøv. Kan jeg blive allerede nødt til at hele skjold? Jeg bliver allerede nødt til at bruge to bæks. Hold da kæft. Jeg landede hernede ved de der palmetræer og bygger en base. Kan du se mig? Nej. Kan du ikke se, at jeg har lavet sådan en lille tabase nu? Åh, jo, ja. Jamen, jeg bliver stinket til døden. Sig lige til, hvis det er dig, der kommer mod mig, også, for ellers ender det med, at jeg kommer til at tage det ud og skyde dig og sådan noget. Ja. Jeg sidder og hylder campfire, bare lige. Hvad er det? Er du i fight? Nej, det er storm. Og jo, jeg er faktisk lidt.
Man er jo hele tiden sådan. Jeg skal ikke nå til det. Okay. Jeg ser godt, det lurer. Og så, jeg er skybase, Nej, du skal jo komme ned og hjælpe mig. Nej, så lander jeg. Og så går jeg til højre. Nej, så går jeg lige uden her. Nej. Sidst jeg går, og jeg går lige ud, og så går jeg. Nej, så er jeg lækker, og så går jeg lige ud endnu mere, ikke? Og så... Så dør jeg. Okay, så kan jeg bruge den lækker. Ja, du. Og jeg vil fandme, tror jeg. Ja, okay, fik en. Ham under der er nok opstand nu. Han er omkring 20 HP. Og så det er den sidste? Nej, det er ikke den sidste. Nej. Han er meget dårlig. Han er kun... Han er 50 HP nu. Han er så stuck. Han er lækker. Jeg har kun 300 max. Og ja, du ham. Pænge spæk til dig. Sting ham. Åh, oh, jeg ved. Jeg kan ikke stinke ham nu. Jeg har ikke så mange mats, så jeg tør ikke at bløde fra ham. Kan jeg bygge mig så? Hvad er han der står ham fra? Selvfølgelig! Jeg kan ikke gøre noget! Hvad kan jeg egentlig gøre der? Han har klammerblokken ude i stormen. Hvad er det jo for noget klammerlort? Det er der jo udfortændende. Han har Galaxy backpacking. Og Galaxy... Han har Galaxy også. Ja, jeg kan godt se ham. Det der, du så udfortændende uen. Jeg ved det. Han er det også... Ja, jeg tror, jeg kunne vundet der. Fordi det troede jeg, synes jeg cracker ham, og så skal han selvfølgelig blokke mig ud i stormen. Det er fordi, han ved godt, at hvad nu har han var low, og ikke kunne gøre sig meget. Jeg har lige så dårlig loot nærmest den her gang. Eller nej, jeg har lidt bedre, må jeg sige. En. Nul. Jeg launchpadder direkte. Jeg bygger ud af metal her og hen til launchpad. Og jeg launchpadder nu. Og jeg tog fall damage. Ja, og jeg ser dig. Hvor han er du? Jeg er lige på slotten. Nå, der. Kom, vi lander her nu. Vi lander her nu. Ja. Eller jeg må bare gøre. Jeg gør noget andet. Jeg ved egentlig, jeg blev meget bedre til at bygge. Ja. Men rent så er jeg bare blevet bedre. Okay, jeg ramt hårdt. Ja. Okay, jeg har shockwave, hvis jeg bare lige til info. Ja, jeg ramt hårdt. Jeg bygger metal, Ja. Jeg bliver nødt til at heal nogle flere minis. Jeg bliver helt tiden ramt hårdt nu. Og du bygger ud af stenen, hva'? Nej, jeg bygger ud af metal. Jeg er lige ved siden af den der stenbase. Ja, okay, og jeg vil dig. Jamen, jeg tager launchpen. Jeg prøver lige at spotte dig. Ja, jeg ser dig. Jeg kommer ned til dig. Nej, jeg gør det. Nej, vi launchpadder mig. Nej, optrækker. Jamen, så bliver jeg nødt til at bruge launchpen igen. Det er det fandme ligesom World Cup. Jeg ved det. Åh, hej, Kof! Åh, det er dig. Åh, sorry. Ja, nu er jeg vold og low. Åh, oh, sorry! Han er cracked. Han er ramt 26 ud! Godt! Hvis du havde død der, så havde jeg sagt, du var den mest spot, så havde stættet dig simpelthen. Det er spectator, ham der ude i hoppen. Det er fandme irriterende. Ja, jeg død. Hvorfor dør du af fall damage? Jeg ved sgu noget, jeg har hejlet. Det gjorde du også sidst. Jeg kom til at leave playgrounden. Der er scenario. Jeg kom til at leave playgrounden. Så kom igen. Det kan jeg ikke.
Og pludselig, jeg magter heller ikke det her mere. Sådan noget sommers der, altså. Jeg er bare blevet meget værre til det. Ellers kan du ikke være med i vodkommet, fordi man skal jo træne til det. Nej, du kan dø her. Så fint er høst. Nej, jeg prøver at drøne den igen. Jo, jo, det kunne jeg godt. Han er ganske nok kunne. Ja, men jeg kommer ind igen. Ej, hvad fanden? Jeg har godt lun. Du ved, hvem jeg spekter. Jeg spekter end dig. Ja, prøv at se, hvad lun jeg har. Fuck, du er lort, du. Dig, som siger, at jeg skal være hurtigere til at bygge sådan der. Jeg er mindst lige så hurtig som dig. Nej. Jo, ja! Kå, det er jeg! Dit aim med skar er ikke særlig godt. Men det er andre scene. Du er død. 17 år på. Jeg kunne derfor var det alligevel pinligt, at du ikke ramte nogen af dem. Du skød tre skud, og han var helt åben. Kå, kan vi ikke godt blive enige? Gulle, I gør? Han lytter aldrig, om når der er nogen. Der er pludselig, han steder tit stille, og han bygger aldrig om sig. Han bygger aldrig af. Du vil godt blive enig i det. Jo. Ja. Og så er det kurs for folk, men ikke det skulle. Ja, det gør han også bare alligevel. Han er fuldstændig ligeglad. Det er lækker. Easy. Kan jeg ikke gå op på en hård dag igen? Ja, jeg havde heller ikke særlig mange match tilbage i den der runde, hvor jeg var lige ved at vende ind til, der var en, der blokkede mig ved stormen. Det her. Han har været nogen. Åh, ham har du. Han er bot, ham har. Fuck, du rammer lort. Eller du rammer godt, men det er bare den skade, du giver. Den er lort. Jeg prøver at se, hvor lidt skade du giver. Du giver de der lortesteder, man kan give. Prøv at se, hvad man kan give. Du gav bare sådan 3x20 skade og sådan noget. Jeg tror hverken dig eller ham har flere match. Jo, han havde stadigvæk match, men han byggede ikke. Fucking klunk.
Okay, se jeg slår mig væk, det der var en af de derfor der, spiller jeg faktisk godt. Jeg fik 3 kills. Okay, nu prøver jeg at køre fuld skøm. Så kan vi filme os alle se, at jeg næsten er lige så hurtig som dig, der faktisk er lige så hurtig. What, jeg spectator? Dig. Det bliver nødt til at gå... hvad var det? Hvad var det? Jeg bliver nødt til hvad? Jeg er nødt til at gå ind på ny. Men jeg har spillet der. Jeg går back to hop og går ind igen. Ja. Eller jeg går ind i et andet map, hvis der er det. Det gør jeg ikke. Det gør jeg, for jeg kan jo ikke være... Nej, der er ingen inde i de andre maps. Det er fordi, jeg kan jo ikke være med i det her. Så kommer jeg ind, så spectator jeg. Og så bagefter, så virker det bare ikke. Fuck, du har lorten. Ja, get død, K. Der er dog, mate! Get dog. Jeg troede legit, du blev ramt der. Okay, fedt. Ja, det burde faktisk nå. Den nu skal være på plads. Hvorfor gik du ikke efter tingene? Se hvor hurtigt du er til at trappe på. Du er sygt hurtigt jo. Hvor big? Nej. Hop hej gange. Sådan du ikke har så længe. Der er dog, mate! Jeg vil ikke have dog, mate! Hey! Der er dog. Thor, det var derfor, du skulle have poppet din pik. Se, nu er du gat død. Jeg kan dog, mate! Du er 7 kills selv, men jeg har kun 2 kills selv. Ja, det var 2 games med. Jeg var ikke med i en. Og plus, jeg kører sådan lidt mere safe, i stedet for at være ligesom dig og push. Jeg er ikke sådan push, Karlen. Jeg er ikke push, Karlen. Ej, 100... Kom. Var det ikke i 100 i headshot, eller? Jo. Jeg synes bare, at det er lidt headshot. Du har ikke så mange lads. Du har nok jeg tror, du har nok til en fejl. Easy Wilson! Hvis jeg ikke kommer med i den her runde, synes jeg. Hvis jeg ikke kommer med i den her, så lever jeg spiller noget selv. Kadon, mate. Hvis jeg ikke kommer med den. Måske spektater. Jamen, jeg spektater igen. Jeg lige vil. Nej, aldrig vide, når den her runde er færdig, så er det ikke hovedet. Måske er jeg lidt dum. Jeg har dumt, mate. Jeg joiner bare igen. Er du ikke kender mig? Nej, jeg gør ikke. Jeg er i lobbyen. Nej. Nå, okay. Jeg kommer ind. Du er ikke kender mig. Jeg tror, jeg skal... Kadon, mate! Jeg blev jo to gange. Jeg var veldig blå. Jeg blev kadon, mate! Mm. Get cracked! Kadon, mate! Get cracked! Kadon, mate!
Det er dumt. Stop det da. Nu så får vi at se, hvem jeg spekterer. Nej, jeg spekterer ikke dig. Jo. Det vil du gøre. Det er fordi, det er altid dem, man er i game sammen med, man spekterer. Ja. Når han er det, så kaster han chokolade. Hvor var han dum, at ikke skyde dig der? Hun gør det, jeg prøver at blive spændt. Hvordan har du allerede 9 kills? Det var med ham. Jamen, det er også, kan jeg snart være med. Han er en bottle, og du er en bottle. Det er dig, Tormir. Ja, det prøver ikke at kakke nu med mig. De prøver at kære dog med dig. Kom on, kan du ikke med mig? Det var så kære, kan du med dig. Hvad for niveau tror du, du har fået flest kills med i dit liv, altså i shotgun, som de er af os? Hvad for? Nu tror jeg... Han blev gadon med dig! Han blev gadon med dig! Du tager du pisse ned, du 3-10! Og et kød, det er fint nok. Jeg kunne vores mål er, at vi skal nå på 5 wins, bare os to, vi skal have alle 5. Kom her, du har noget, ikke? Ja, jeg tror jeg mens vi timer, så skal vi nå at have de 5. Han er der med, det pisser den der jo. Der er kun dumt med dem. Der er altså nogen, der skjuler, altså. Der er nu værd med at sige, at jeg er dumt med dem. Måt, jeg spawner nu i lobbyen. Jeg er på dumt med dem, altså. Jeg spawner nede i hoppen. Nej, det mener du ikke. Nu er jeg kommet ind, og nu er spectator sikkert igen. Ja! Nu er spectator, hvem jeg lige var playgunten. Giv du godt at leave? Jeg har ikke meget at spille det her, det er sjovt det her. Du kan bare spille en anden. Nej, for det er I alle sammen inde i den der. Fuck, hvor du også led lige nu. Du vil spille den der, og alle andre. I er alle sammen inde i den der. Fuck af, Mia. Ses. Jo. Ja, hvad jeg skal. Så, tror du bare, hvis du spectate folk? Nej. Nej, nemlig, for det er kedeligt. Jeg kan lære noget ved at sidde spectate. Man lærer noget ved at sidde og spille, jo. Ja, også at spectate med nogle andre godt. Nej, jeg fik en større storm. Har du så sindssygt lært, hvad det var? Hvad? Har du selv et snakke ud i dag? Hvad har du snakket? Hvad synes du, det her er sjovt? Så sikkert er en revolver.
tror jeg, har ret i. Ja, det havde jeg. Og du kunne også have måske sige noget sol eller sådan noget. Men det var det, jeg er i gang med. Ja, så er det jo sådan noget. Like den her video, hvis jeg synes, Dark Moon var fed. Kom, synes du så egentlig ikke, Dark Moon var rimelig fed? Jo. Var det ikke også lidt noget, end du ikke vandt det der Dark Moon? Jo. Kom, han kunne have vundet Dark Moon, men det gjorde han desværre ikke. Du hørte dig sige alt ind til din stream. Ja, egentlig. Nej. Og egentlig. Ej, okay. Lille boat. Ej, han vandt ikke. Selvfølgelig er den blå, jeg kunne godt høre, den var blå. Fuck. Jeg tror faktisk lige, at jeg kommer til at sige shit, mand. Hvordan kan du være en for alle? What? Et sted? I don't mind! Fuck, jeg er en syg sted, men jeg er ikke camp. What? Jeg er den over her. Oh my god, hvad man. Chancen? Okay, stille her, fordi jeg vil ikke kunne ud over mappet. Nej, jeg skadede ham, så jeg kunne. Åh, skriftet, når jeg er helt højt over, og jeg kan ikke engang spille det her. Shit, ham der er en tryharder. Det er sådan en video, hvor der står, hvad nu hedder... One day of Fortnite. Og så er han bare voldsygt chatet. Og så er One Year of Fortnite. Og så er han bare syg. Ikke? Ham der, han var i hvert fald en tryhard om mig. Jeg gider ikke sætte den af jer, så jeg kan faktisk se, hvad jeg er. Du må jo gå til at try. Bare fordi han er god til at edde, vil ikke sige, han er tryhard. Ja. Der kommer lige et klip af, hvor han spillede på det der One Year of Fortnite. Og jo, han er i hvert fald bedre end dig. Jamen, det skulle ikke noget være tryhard, jo. Kæft, en klip. Har du aldrig dritt den trap, jeg gik i der tidligere? Hva? Nej! Det er sådan noget her. Åh, gæt, kan du ikke se trappen? Begge de John Wicks. Han har Anna, hvad skal også lige kardunk med det, mand? Kardunk med det. For lige bliver skamt kardunk med det. Nej. Jeg skal have en pressure for mig selv. Nu skal du kardunk med det, en. Au, han kom, han skulle ned. Au, han skulle kun ned. Hvis man skyder ned, så man er nemmere klam. Jeg skal kun ned. Det er ikke noget på lukkeren, han skal gøre nu. Han er ikke noget på lukkeren. Det er ikke noget på lukkeren. Jeg skulle lige fælge til noget der. Det ligger en god idé for ham at egentlig prøve at tage high ground'en, i stedet for at holde sig ned på lukkeren. Og prøve at skulle dig ned på lukkeren. Fordi du bygger bare op på high ground'en igen, så sådan noget. Nej, han skal kun noget sådan, når man er højt op. Han er fælles gang. Jeg vil prøve ham for at være knap. Nå ja, for okay, det kan man ikke. Jo, kan. Jeg sagde, for jo, nå jo, det kan man. Sagde du ikke?
det er på min stream, så du kan selv se det. Okay. Du kan selv høre det jo. Okay. Kan du høre, jeg gør det som ham. Klart, så jeg gør alle tingene. Og så bare... Nej, oh my god, der jeg blev ikke kardom med, du. Der var sådan jeg blev kardom med dig ind. Nej, jeg håber ikke, du kan tage med mig. Nå. Du er blevet infantry, faktisk. Den er, jeg er bare blevet sygt god med den. Jeg håber, jeg bliver kardon med ham. Det kunne man sgu ikke se. Jeg kunne ikke blive kardon med ham her. Jeg håber, han har blivet skudt ud af ham, der er den anden. Ja, han blev skudt ud. Hvad er chancen? Og den gang den samme. Nej, han har 6 dum. Der var, jeg har 6 kills. Jeg har 82 HP og hvad den hedder... Den hedder Skull, ikke? Så var der en vending, men jeg slår på 2 minigun, så kom jeg til at tage en minigun. Og du blev kardon med den. Jeg håber fandme ikke, at du bliver kardon med den. Igen og igen. Håber du, at jeg bliver kardon med den? Nej, jeg håber, at jeg ikke bliver kardon med den igen. Okay, det er ham, der skyder ned, og så er det sådan, der skyder ned. Der er kun 2, der skyder ned. Det er for mig. Jeg har shockwave, så der. Og jeg har også monster, så. Det er et kardon med dig selv. Og jeg er blevet aimbottet. Lige når jeg får godt ud til at... Så kunne jeg have fået high gun. Skal det så? Så bliver du aimbottet, eller hvad? Ja, jeg bliver aimbottet. Jeg tror ikke... For at være helt ærlig, så tror jeg ikke, det var aimbot. Jeg tror bare, at det var aimbottet. Nej, men jeg bliver aldrig, når man siger det, når man siger det. Ja, men jeg ved det godt, men... Nu siger jeg bare det. Ja, ja, så det kan du ikke sige, hvis du ved, hvis du vidste det. Kæft, jeg har egentlig godt loot. Så er lige at bruge sådan en sniperskud. Er der lige sådan en Nashville, så? Nå, helt ærligt. Shit, jeg var blevet sur, hvis jeg havde set en Recon Expert mere. Hvad? Hvad? Jeg kan det sådan sammen med Nashville. Han så stop. Nej, okay, det har han ikke været. Et easy kill der. Jeg håber, han har blivet dog med det også. Okay, det gjorde han ikke. Men begge skulle med, så jeg vil lige gå med det, vel. Så spiller jeg til, når jeg bliver kardon med det. Wow, men jeg har allerede stoppet med det. Den der fight, det var den værd. For jeg får fuld HP og fuld skjold af den. Og plus jeg fik kill af den. Og skud. Okay. Nej, det er kun mig. Det er kun mig alene. Back up.
Og der er også flere end den her. Den her i den her kanon. Jeg håber, jeg skal have. I den her sommer, så er der 0 ved 5. Den her er der 0. Den her er der 0. Ja, det er kun mig tilbage. Kan du lige kadon med dig nogen? Kanon! Så laver jeg en ny, og så synger jeg solo. Jeg sidder bare streamen og solo lige nu. Jeg har kun ét kill, og det var sådan en eller anden fucking flip. Jeg bliver... Kadomate! Det var så dumt af ham. Han brugte kun surfersgar på mig. Kun! Og han havde en guldtæk, men når jeg lander på ham, lige op i hovedet på ham, han brugte surfersgar. Ingen toast her. Nå, jeg er ingen toast her. Og så... Er han online? Ja, han er gået. Han og ham har jeg gået. Jeg spiller med ham i gået. Han havde kun med og Arrow Shotgun og Black Knight. Han har. Og ham har han lige derved. Og så det døde også til en Limited Raider og Weekend Expert. Som samme hold. Og så døde også til en Weekend Expert igen, og det var samme person. Det er fordi jeg er uheldig. Kadon, mate. Nu tænker folk nok, jeg er lidt pussy, men jeg bushcamper lige nu. De vil gerne se noget konsument. Ja, okay. Så er det måske lidt dumt, jeg tager min bush på her. Ej, nu er jeg til at tage den også. Jeg vil kadon, kadon, mate. Og jeg har fået spillet Spider-Man før. Wow. Jeg har fået spillet Spider-Man. Altså spillet eller hvad? Ja. Ja. Det har jeg også synes, det er pisse sjovt. Der er nogen, der fighter lige hårdt. Mm. Og det var der. Det her det er et værtshand, tror jeg, eller var det et værtshand. Der blev andre flere, og der var kom. Så er kommet. Kadon, mate. Stag med name på dig. Okay, hvis I gerne vil se noget content, så er det spændt mod. Så skal I huske på min stream, og så skal I gå ind i den. Så går I ud og gør stream, og så går I bare ud, og så sætter YouTube gønne for mig selv, og så bare spørger selv, så får I noget content. Oh my god, den shot jeg har. Hvad er en skar? Jeg ser den her for. Nu er der så stor. Enten så ud. Det sjove er bare, at jeg bliver laser. Og det sjove er, at jeg dør nu. Nej! Det er lækker søst! Ja, jeg skal jo tage for to gange. Det gør 11 HP. Nu er jeg noget content. Nå. Måske skal jeg lave en duo-stream. Lige for at næsten skal der duo fed eller sådan noget. Åh, han har en aimbotter jo! Det der spil, det gider ikke mere nu. Jeg går... Jeg spiller til duo og solo. Men det kan jeg da godt forstå. De... Hvorfor er det? Inde i der solo, der er så mange fucking hackers! Der er nok mere flere squad til duo. Jeg mangler bare 3 tjener, så jeg har kun 2 tjener, hvis du gør det. Hvorfor skal folk gøre?
helt sådan god. Det er ingen folk. Det er spil, der bliver det værste spil, der findes på hele jorden. Nej, det er lige så snart, man reagerer og prøver at reagere hurtigt, så støder jeg stok og lagger, så folk bare kan shotgun mig. Det er fucking et lortespil, det her. Kan det ikke bare blive ulovligt, siger sådan? Der er nogen, der har talt om, at Fortnite skal blive ulovligt, og det skal det jo bare. Jan underscore KR underscore 42, prøv lige mens. Den hedder Jan, underskår KR, underskår 428. Og han er ikke engang dansker. Nej. Men jeg lander og tillid, jeg pusher alle, jeg ser. Mm. Der skal nok content. Så vil du godt have det. Åh, nej, men der danser scenario. Nej, det gør han ikke mere. Nu danser han Reeve. Hold. Åh, han danser scenario. Ja. Jeg tænker, det er ret dumt, at du sådan. Ja, det er skin for en snart sådan, når jeg kan ikke. Det er ret dumt, fordi nu er du sådan helt pissesur over, at du får det. Jeg er også sur, at jeg får det. Ja, du må det. Du må ikke. Du bare... Det er også ret dumt, at du bare siger, ja, jeg får snart, jeg kan ikke. Jamen, det var meningen, at jeg skulle have det. Jamen, det er måske, fordi du... Så vil du bare meget sådan, ja, jeg er mega hype sådan noget. Ja. Kobe. Hvor er for han? Der er en helt samme gang, jeg kommer på. Ja, det burde være easy kill for en one hit. Jeg mener det, hvis jeg dør til ham her, han er 20 år til. Åh, fuck ham. Jeg var lige ved at blive bange. Jeg brugte der mange skud på ham der. Der var jeg godt nok fedt. Det kan jeg godt give folk ret i, hvis de siger, ja, hvad der. Nej, der er ham her. Han er pissehvid. Han er pissehvid i huden. Der, jeg har dømt til sommerhjørnet. Jeg har dømt til sommerhjørnet. Eller pusher nok ikke lige frem. Men min mate også til sommerhjørnet, tror jeg. Min mate, du er sammenhjørende. Okay, shit, her, hvor dårlig han var. Det er spillet troligt, jeg er blevet fandme i hovedet. Skyder dig, nu har jeg ikke match! Jeg er ud. Skal vi så ikke bare prøve at komme ind i samme game i solo? Jeg er ud. Ol. Det er jeg. Ja, men Ol. Nej, prøv at se igen, lige så snart, at jeg prøver at dreje mig hurtigt, så lægger jeg, så sidder jeg bare stok og kan ikke gøre noget. Det spil, det er blevet så lort. Nej, vi skal ikke prøve at komme ind i samme game. Okay. Det er fordi, du vil streamsnipe mig. Nej. Det er simpelthen ikke. Det er du sidst. Ja. Men nu kan jeg ikke. Nu prøver jeg bare komme ind. Jeg har en optryk på lige nu. Jeg prøver bare at komme ind i samme game som dig, fordi jeg har lyst til at synes dig. Men nu har jeg ikke lyst til, nu har jeg bare lyst til at... Men kan vi prøve at team i solo?
Jamen, det var jo egentlig, da jeg spurgte om, og så sagde han, nej, for du... Jeg har dansk. Jamen, så finder jeg en anden. Men det skal ikke være dansk. Eller du kan bare slukke på det helt. Ej, det kan jeg ikke. Så må du leave. Eller mute mig. Ja. Hvad fanden? Hvad fuck er det? Hvor mange er det i game? Der er 96. Med dig eller uden dig? Med mig, der er der 96. Nej, bare lige starten med Happy. Jeg er starten med Fredo. Eller omkring starten. Jeg starter med Mosley. Det er der en lille tak. Jeg kan have bare en i fod. Nej. Jeg får en blå ager som start. Lort. Jeg skal have haft en pump eller sådan noget. Eller en tech. Bare en eller anden shirt på den eneste. Lige nu der pusher jeg ikke alt, jeg så. Lilla bolt. Og den er en grappler. Og en shotgun, tror jeg. Nej, det var også en A, ja. What? Jeg skal virkelig have en shotgun, inden jeg fejler. Kæft, jeg laver dig også en Batman. Ja, nemlig, er vi egentlig lige snart, man prøver at reagere hurtigt? Er vi egentlig lige snart, man prøver at reagere hurtigt, så lægger man bare. Jamen, jeg skår, og så er det blevet sød og stået i det bare. Ja, nemlig. Jeg har mig... Jeg tror, han er dårlig. Hvorfor døde du så til ham? Det er nok, fordi jeg laggede. Jeg skulle med snaveskud. Og så lige pludselig, så vender jeg sådan 2-3 sekunder op. Eller sådan noget, 4. Og så dør jeg. Så spørger jeg lidt med, at han fik op. Du kan quickscope ham, så prøver jeg at adde ham. Så jeg quickscope ham ikke. Men han fik ham med sniper i hvert fald. Men det var så også nemt kode, han åbrede en ambush. Han skulle skylde. Jeg har ikke noget at gøre, jeg må en shotgun, og jeg har en A og en bolt. Jeg har på en måde næsten det samme. Jeg har en A på og en sniper, tror jeg. Og en SMG, tror jeg også. Men det er også ja, en... det er bedre end mit. Jeg har en shotgun her, han. Han har en tag. Ja, jeg tror, at man lige sammen gennem ud, hvis du må. Så vælg med at trykke ind. Hvad er din på EU eller NA East? EU. Godt. Nej, nej, jeg går til en. Man går til en NA East. Nej, NA det, glem det, glem det, for det gør jeg ikke. Det er mindre server. Hvad er det? Der er ikke mange. Ja, så jeg kan nemmere gå ind i samme game. Ligesom Ninja, han spiller random 2 år. Så du vil godt have, at vi skal begynde at lagge til døden? Det er nok bedre, end at ikke komme med sammen. Okay, fint. 3, 2, 1, nu. Har du mig ikke? Ui, for så var.
Hvordan fanden har jeg egentlig streamet i? Hvor længe har vi egentlig det? Hvor mange er der egentlig i det game? Jeg er først næsten lige kommet ind. Jeg er ikke engang kommet ind. Jeg er kommet ind om 3, 2, 1. Nu. Jeg kommer ind. Der er 98 til mig. Det er der ved mig. Hvor starter din bus? Min starter, der er noget, der er Vilde Vesten. Så. Okay, min starter ved Happy. Ja, min ping er over 100. Jeg skulle aldrig gå ind på NA. Scenario først. Du er gal, mand, jeg lægger. Og nu kommer jeg bare ned og så sygt tryhardes. Var det en af jeres soltyper, det der? Det er største fornemt for ham. Ja, det er det, jeg prøver. Ej, det var bare default skin. Ja, jeg synes, at jeg ville have det grimmeste rare skin. Ja. Enig. Nå, har jeg bare tænkt dem så bare... Jeg synes, gold tube er det fedeste rare skin. Ja. Den er farvel. Oh shit, jeg skal gerne dark domain. Eller ikke sådan det tykke... Jeg mener ikke sådan det tykkeste. Jeg mener sådan det sejeste. Åh, der er nogen, der har taget en robot. På en af East, der smadrede jeg robotterne. Men jeg skal jo også tænke på, jeg vil ikke den eneste, der er lækker. Er jeg? Jo, nej. Hvis der er andre også, er jeg samtidig som dig. Jamen dem, jeg spiller mod, lækker de ikke? Lige snart jeg gør noget, så sker tingene først 2 sekunder efter. Det er sygt irriterende. Ikke for mig. En ting over 100, men det er pisse gode. Fordi min mor hun sover. Min mor hun sover. Og jeg er en stofte af fødselsdag. Ja. Hvor er din far ingen, så? Bror. Nå, han er... Han er udenfor, sådan noget her. Kan du ikke snakke med dem? Jeg skal han der. Kan du ikke snakke med dem? Okay. Jeg bliver seriøst nødt til at stikke af. Og så går jeg op til et sted, hvor der lige har været fight. Lige vil prøve at komme i sikkerhed. Jeg kunne lige stykke ud af, tror jeg. For jeg er snart fight. Jeg er selv i fight lige om lidt. Og det er ikke engang godt, når man siger på. Det gør bare sådan, at det lægger endnu mere. Et skud. Hvorfor er det shit, et skud jeg egentlig lavede. Jeg troede ikke engang, jeg ville ramme på det. Jeg prøvede bare lige at tage det og skud for sjovt. Så cracker jeg ham på det. Hvad var det med? Var det shotgun? Ja. Så det skulle også det er sådan. Jeg hopper bare ud sådan, og så er hvad hun er uden at se. Bare let! Du kan ikke bare sige, det var let, for du har ikke engang set det. Jeg har prøvet det mange gange selv. Du ved jo ikke engang, hvad det er. Jo, du hopper ud og skudder ind. Nej, det var ikke det. Det var det, jeg sagde. Nej, det var ikke. Nå, men jeg har prøvet noget, der vil. Ja, men man kan jo ikke forklare det 100% med den der. Jo, man hopper ud og så skudder ind. Nej. Hvad så? Jamen, nu ved jeg det jo ikke. Men det ligger bare på min stream, ved jeg. Jeg har lige gået med, at jeg skal ind i sådan. Jeg har nok to.
Har du raid? Det er bare mig, der fortsætter de der backlingers uendeligt op. Hva? Hvad er det? De der backlingers. Nej, der er landet den. Den tog sådan 20 sekunder om at lande. Jeg kastede den bare lige op i luften, så tog den 20 sekunder sådan om at lande. Er det kills? Jeg skal købe gratis til mig med en masse af loot. Shit, jeg er lækker. Efter det game, så spiller jeg på Europa igen. Ja, det er sindssygt, så jeg også. Og jeg skal op og dræbe ham. Han skyder mig igennem mine ting. Han skyder mig legit sådan lige igennem dem. Lige igennem dem. Altså lige. Ja, lige igennem dem. Bare lige direkte lige. Ja, faktisk direkte. Giv dem godt, lad være med at være så flabe. Det er ikke, jeg tror bare sådan direkte bakken. Jo. Ja. Ja, tak for lidt den er i går. Nå, chat, den er stream, den magter jeg ikke at spille mere på lige nu. Så 10 minutters pause fra mig af. Så må jeg bare spole i videoen, når den er færdig.